Så er vi kommet med bussen. Velkommen til vloggen. Klokken den er lige nu 8:20. Jeg står klokken 6. Nej, du skal ikke trykke på knappen, Freja. Hvad lader med jer? Så lad os holde i hånd. Nå, vi er på vej over i vuggeren. Jeg er virkelig træt, jeg er, men altså, nu har jeg lige været inde og handle til aftensmaden og sådan noget, og lige nogle munds, og så tror jeg, jeg skal hjem og redigere. Jeg ved ikke, om jeg tager en lille lure, men jeg ved bare, at det kan bare ende med, at jeg så sover lige indtil jeg skal hente Freja. Og det overgår jeg ikke rigtigt. Jeg skal helst få lavet noget i dag også. Så ja, nu er hun i hvert fald afleveret, jeg lige får handlet ind. Så lad os komme hjem nu. Jeg så lige Benny Wans video her forleden i går, tror jeg det var, hvor han æder sådan en her. Jeg vil lige prøve dem, fordi de ser sådan både mega nasty ud, men så alligevel, jeg ved det ikke rigtigt. En klar taste test på en beefy carassa pizza. Ej, det er for koldt det der. Er det meningen, man skal... Det, jeg tror ikke, det er meningen, man skal varme, men det smager sådan. Det er bare sådan det her indeni her. Er ligesom tomatpuré. Jeg ved ikke rigtig, om det er rent. Nå, mangler lidt smag. Og det gør det faktisk ikke, men nu prøver jeg lige at putte lidt chili på her. Legendesaucen her. Er I klar? Det kan godt tale. Jamen, man skulle tro, at jeg er sponsoreret, men det er jeg ikke. Jeg ved, at mærke, at jeg sponsorerer en chili sauce. Jeg mærker mig heller ikke af det. Men den her, den kan spice alt op. Så kæft, det er stærkt. Jeg tror, jeg går ind og redigerer nu. Så er der lige frokost. Så er der fandme med frokost nu. Jeg skal have noget at spise, og så skal jeg redigere, jeg falder i søvn. Sygt dumt. Nu er klokken snart 15, og jeg er på vej op for at hente Freja. Så den er snart 3, og jeg er på vej op for at hente Freja. Og så vil vi tage hjemad. Ja. Men jeg vil lige få hentet hende, og så laver jeg lige en opdatering. Jeg kører sgu da lige en Kims taxa der. Faktisk mindre, end man lige tror. Phantom 4'eren der. Sæder du og prutter? Ja. Nej, Freja. Ej, vi må videre, Freja. Vi skal videre inden for, han køber et eller andet dumt. Han skal ikke have GoPro. Hvad fanden skal han bruge GoPro til? Han er ikke action, mand. Det har lige været power at købe et mega dyrt, de der helt normale micro-USB-kabler til at oplade tabletten der. Og så har vi lige købt pølsehorn, og så tror jeg, vi skal overkøbe en kjole til Freja. Det er planen. Og forresten, så er vi i Rusko-centret. Det ved jeg ikke, om noget for sagt, når vi tog ind i Rusko-centret. Så ved I det. Kan du ikke få pølsehornet der? Jeg har købt sådan en lille duftlys der. Så kan man putte sådan noget voks ned i, og så dufter det rigtig godt. Så lugter det ikke af surt røv, når man sidder og redigerer. Nu lugter det bare super op, bare koldt. Jeg har siddet og redigeret et video, jeg skal redigere et mere nu her. Og så tror jeg lige, at jeg går i seng med det samme lige efter. Jeg siger altid, at jeg sætter på klokken med, hvad lort. Den er klokken 20:11 nu. Jeg håber lidt, at jeg kan nå i seng. Inden klokken 1 i hvert fald. Men tak fordi I så med på vloggen i dag. Og så ses vi i morgen. Så skal jeg aflevere Freja i vuggestuen. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal der efter. For hun bliver hentet af sin mor. Så ja. Vi skal finde på noget lavere. Men det ser vi til i morgen. Tak fordi I så med. Og tusind tak fordi I blev med at se med. Selvom videoerne her de sidste uges tid, hvis ikke lidt mere, har været meget korte, nogle af dem. Ej, der har været nogen, der er længe nok, men jeg føler selv, at jeg har haft rigtig meget at se til, nemlig. Og jeg håber lidt, at det er bare noget, jeg lige skal komme ind i, og ja, der er flere projekter og alt, der er sygt meget. Så jeg håber lige, I kan bære over med det, og så tak fordi I så med i dag i hvert fald. Hej hej.